Okay, halv. Jeg har bare fået halvdelen af den. Åh, fedt. Det er altså fedt, at det er sådan et blåt. Og prøv at se, hvordan de små stakkels mennesker bliver skyllet ned. Jeg ved med at puste op. Faktisk ser fandme da fedt ud. Nu viser vi, hvad der sker. Det er, hvad der ville ske, hvis der lå sådan en lille grim landsby, så ville de alle sammen dø. Hvorfor er ikke en mand ned i den? Det har vi også. Men den er ikke kommet op. Det er fordi, der ikke er fart nok på. Jeg ved fandme, hvor han er nu. Eller kan du prøve hende? Men ved du hvad? Okay, nu skal I så se en vulkan, som hedder Mount Legoland eksplodere. Okay, Mia, held i! Hvis det så virker. Eller hurtigt de. Mia, hurtigt! Hvis du... Ej, hvor sejt! Vores blå vulkan. Mand, den ligger stadigvæk dernede. Held noget mere i, Mia. Held noget mere i. Bare mere i. Ja, Sound Legoland. Sound Mountain Legoland. Noget, hvad vi nu skal kalde den. Eksploderet i et blå vulkanudbrud. Er der nogen, der har... Spejlstænger. Ad. Og jeg troede, du ville sprøjte mere. Men der skulle have været mere af det der pulver og noget mere eddike, så ville jeg sprøjtet mere. Er der ikke nogen, der har sådan en...